loneliness, simplicity. Jamen, den lille arbejdsstation til Domkirkeprojekt her, som vi afvikler på en Roland mixer, som er en 3212 mixer, og nu har vi så brugt alt i input og output for at få det til at lade sig gøre. Kort fortalt, så er det en 32 kanals mixer med både almindelig betjening og med betjening via software, som Mac'en der er sat op til. Og så udover det, så har vi så Martin Audio højttaler med. Vi har den nye MLA Mini, som er en processeret line array, kan man kalde det, som styres ved software implementering. Og lige sådan kort vist her, så har man sådan et værktøj her, hvor man kan gå ind og designe ens setup i forhold til det event, man er ude at lave. Og når man har designet det og gemt det, så har man et andet stykke software til at styre sin gain-struktur og EQ og delays og sådan noget forskelligt. Her har vi så højttalersystemet, som vi bruger. Det er Martin Audios MLA Mini, som her står med topkasserne, så står vi med powerplanten, som er basissystemet, kan man sige, med forstærker og en 15-tommer. Og så har vi en 18-tommer extension for at få helt den low-end med, som der er i det musik her. Samlet er omkring 8000 watts effekt fordelt ud på højttaleren, så det er en anselig effekt. Og i et lokale som det her, som er meget, meget ambient, som Domkirken er, så er det altså lykkedes os at komprimere lyden, så den skyder med fuld taleforståelse 35 meter ned ad lokalet. Det er simpelthen ned til bagvæggen, uden at man mister forståelsen af, hvad der bliver sagt. Det er det, MLA Mini det kan.